Danmark er Innovationsfonden på besøg på Aarhus Universitet, og vi er jo her for at samle interesse om de forskellige programmer, som vi kører, og vi vil gerne mobilisere så mange dygtige forskere og så mange virksomheder som muligt, så vi får nogle nogle ret stærke projekter. Vi får sat forskningen i spil og skabt nogle nye samarbejder. Så vi har meget store forventninger til, at forskere fra Aarhus danner samarbejder med offentlige og private virksomheder om nye innovative løsninger, som skaber vækst, beskæftigelse og til gavn for Danmark. Jeg er kommet i dag, fordi at jeg altid leder efter finansiering til de projekter, vi har på skrivebordet og i skuffen. Og det altid er spændende at høre, hvad fonden siger, så man kan målrette sine ansøgninger. Det giver god inspiration at høre deres perspektiv. Og det synes jeg også, jeg har fået med i dag. Jeg tror, jeg fandt ud af, at det projekt, jeg har på skrivebordet lige nu, er en lille smule præmaturt. Men så ved jeg jo, hvad jeg skal arbejde videre med. Fremover. I was here at the Innovation Fund seminar to learn about the goals and thematic areas for 2018. This today's workshop helped me get a really clear understanding of the different funding mechanisms available and different finances available for it. And hopefully with this information, I'll be able to put together a good call in 2018 with some local SMEs and other manufacturing-related consortium in Denmark. Hvis du misset at komme med til vores arrangement her i Aarhus i dag, så er det muligt for at finde præsentationen på Aarhus Universitets hjemmeside. Og så er vi jo meget glade for, at folk kontakter os. I kan kontakte vores scientific officers og hvem I sådan synes er relevante. Så de opfordrer vi vores ansøgere til. Tag kontakt med os. Har I en god idé, så snak om det. Så vi vil meget gerne hjælpe, så I får dannet en god ansøgning og et startprojekt. Så vi glæder os.